Det er rigtigt. Det er det, der Jette kalder surt hernede. Det er noget, der hedder Bøllemosen. Ja, og det er det er sådan en anden mose, der rejser og alt muligt. Der er en længere historie om, det er ligegyldigt. Men der er meget pænt hernede. Især når man kommer ud til åbent vand. Hernede, jamen det har sgu også en berettigelse. Det her sure miljø. Så har de anlagt sådan en fin bro, gangbro, hen over mosen. Den klamme, våde mose. Se her. Velkommen til Bøllemosen. Og så er der så et bøller. En flok unge mænd holdt til her i Bøllemosen i gamle dage. Og så blev det til Bøllemosen. Ja. Kært barn. Og her har vi sådan noget rigtigt. Ja. Og så er der til vand, åben vand. Den her, den er glat selvfølgelig. Så den cykler jeg ikke ad, når den er våd. Eller våd, som vi sagde i Kolding. Nogle af os. Nogle af dem. Og det er fortrinsvis birk, der holder ud hernede. Der kommer en cyklist. Hold kæft, man, at han tør. Nu skal vi passe på her. Ja, det der, det tør jeg sgu ikke mere. Hvad siger du? Det tør jeg ikke mere. Og det klæder det helvede til. Ja. Ja. Det er værre. Lige pludselig er cyklen væk. Det er rigtigt. Så, you know it. Ja. Pas på. Ja, tak. God tur. Tak, lige måde. Nej, vi kan ikke tage telefonen nu. Ikke når vi optager. Vi sind ja anderswo engageret. Ja, puha. Den er simpelthen så glat. Men jeg har nok pigdæk på. Der er boob. Ja, selv om man går, kan jeg godt mærke, at det er vådt. Ja, for søren da. Ja. Ligesom træbroerne nede i Skovshoved Havn. Der er sgu da også tiltet med min cykel en gang. Hvorefter der blev opsat skilte om, at de var glatte. Så. Ja, det er fascinerende naturhoved. Det er sådan en god måde at være klam på. Fugtig. Om jeg så nu siger, det må jeg godt. Så nu er jeg snart ved vejs ende. Jeg skal lige herud og vise jer udsigten. Den er second to none, som de siger. Ja, der er mange gode udsigter, men den her, det er så en af dem. Især i stille vejr og solskin. Jeg har også taget det med drone engang. Hvad siger vi så her? Det kunne da være som far ville have sagt. Ja, sådan er det.
Jeg kan faktisk bedst lide at gå i skoven om vinteren, fordi den er lys. Man kan se ind igennem. Det her vil være fuldstændig kulsort om sommeren, på grund af alle bladene, der skygger. Og så vil der sikkert også være nogle grimme insekter, der stikker. Ridestierne kan jeg bedst lide at gå på. Dem har man sådan lidt for sig selv. De andre, der risikerer man tit, at kommer sådan nogle hurtige cyklister forbi. Nå, så kommer der en hund. Ja. Helt fri for mennesker er den ikke. Nej. Ja, se hvad det. Ja. Ja. Nå. Ja. Hej. Ja, hvad det. Ja, hvad det. Ja. Ja. Og det er godt. God tur. Nu har jeg lige passeret eller krydset Skodsborgvej. Og nu nærmer jeg mig. Og det er så det samme som Jægersborg Hegn. Den firkant der er oppe nordpå. Nu skal jeg så ind i Jægersborg Dyrehave, som dyr har udvidet med det der net hele vejen rundt om den der firkant. Nu har jeg forladt Fjendeland og kommet ind i Vendeland. A sigh of relief. Jeg kan også godt lide den der åbning, de har lavet her. Og det er ikke så mange år siden, at de fældede en hel masse træer herude. Det har man også gjort i andre skove. Og se, så er der sikkert sådan en eller anden moseagtig fordybning dernede. Et vådområde. Ja, det er fint med de her lysninger. Så er jeg bænket her, som sædvanligt, på Mappak-tur. Og denne gang på Tue Mosesletten. Ja, det er et dejligt sted. Og da jeg kom her, så kunne jeg høre sådan en brølende hjort, og han er lige gået. De stod dernede, jeg fik der nogle billeder af dem. Men nu drager de videre sydover. Ja, de har været her nok. Nu går de derovre på den anden side af vejen. Stien. Men nu skal jeg kan godt lige nå, inden solen går ned, og få min Mappak. Og denne gang med kakifrugt. Man kan desværre ikke få charonfrugter på Israel. Jeg ved ikke hvorfor. Det vil jeg helst have. Men kakifrugt smager også okay. Jeg er lige kommet i tanke om en vits. Eller jeg har lige lavet en vits. Og I slipper ikke. Jeg kan godt lide heder. De der jyske heder. Og så kan man sige, at mennesket trives på heden. Derfor taler man om menneskeheden. Så har jeg igen fået en eftermiddag. Og så endda en mandag eftermiddag til at gå på bedste vis. Og nu må jeg tage afsked med mit dejligste Jægersborg Dyrehave. Farvel og tak for lån.